Okay, du skal forestille dig, at du er en elev på KEA, ligegyldigt hvilken afdeling, og du skal have fået at vide af din underviser, at du med fordel kan downloade et bestemt valg. Så nu får du det her valg. Og når du bruger testen, så må du gerne tænke højt, og du må gerne læse op for det, der står på siderne. Installer front 2. Hvad er det? Front 2, hvad er det? En arbejdstitel. En arbejdstitel? Så siger jeg ja, tak til det. Brug din KEA-mail til at der står, oprette dig som bruger. Ønsker du at tilføje dit mobilnummer, så du kan modtage sms'er om vigtige datoer, afleveringer og andet. Du kan gerne tale så højt, så du kan blive helt. Nej, jeg holder mig selv opdateret. Jeg gider ikke give mit telefonnummer. Okay. I dag, 22. maj, uge 20. UX. Øvelsescase. Underviserens lokale. Du må gerne sige sådan dine tanker omkring, hvad du tror, det handler om. Jamen det er jo en form for kalender, jeg kommer ind på nu. Men hvad, det er jo ikke dagens dato. Er det ligegyldigt? Det er ligegyldigt. Okay. Jamen det ser fint ud. Det er jo at se udskueligt ud med undervisere, lokale, mødetid. Hvad står der her nu? Hvad står der? Der står afleveringer. Afleveringer, feed, service disk, okay. Hvad er det for en sjov? Det er en menu, det skal forestille et tandhjul. Okay. Det er meget stort. Ja. Der vil, altså, man kender jo tandhjulet som bare en lille småt. Det vil måske være smart. Du må godt tage lidt højere. Tandhjulet virker for stort, og det giver ikke nogen mening, at man ikke kan se det. Er det meningen, at når man går ned over det, så kommer det op? Nej, det er jo en telefon. Det synes jeg er for stort. Jeg forstår ikke, hvad det er. Nu trykker jeg det. Jeg tror, jeg slukket for dåseladeren i baggrunden. Ja, måske. Hov. Det er så dagen efter, kan jeg se. Jamen, det er det samme. Det ser fint ud. Er der en mulighed for at gå ud og se en større kalender? I stedet for det bare dag. Det er... Der burde være sådan en, hvor lige ved. Så har jeg hele, ligesom du har i din kalender på din iPhone. Hvis det ikke er der, så synes jeg i hvert fald, det er meget. Vi har ikke udviklet det endnu. Det skal I. Og tanken er, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men muligheden er, at du sådan skal kunne swipe. Så nu swiper du lige hjem igen. Hvor er det henne? Er der overhovedet en hjem-knap? Det er der ikke. Der er afleveringer. Et eller andet. Jeg så ikke nogen hjem-knap. Okay. Så nu vil du ikke vide, hvad du skulle gøre? Nej. Okay. Hvad vil du synes, det var nemmest, hvis der var en knap, altså pile ligesom før? Ja, måske bare sådan nogle, der er der, når man rører skærmen. Ja. Skal noget væk. Vi kører. Okay. Ja, det ville være fint, hvis man lavede sådan nogle pile, der sådan var der, når man, ligesom på din telefon, når du trykker ind på et billede, for eksempel, eller på YouTube, når du har, at afspilleren kun viser sådan, at du har musen indenover, så på samme måde på din iPhone, når du trykker, så sker det noget andet, ikke? Og ja, der mangler helt klart en hjem der. Og så det med en større kalender, ikke? Okay. Så ved jeg, hvis jeg gerne vil hjem nu, for eksempel, hvordan gør det? Det skal du. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg... Okay, så vil jeg måske prøve sådan at swipe sådan her. Okay. For ligesom at komme. Okay. Det kan man ikke. Men det noterer vi. Nå. Nu er vi hjemme.
Okay, så startsiden, det er dags dato. Altså. Jamen hvad så? Okay, fint nok. Afleveringer. Hvordan så har jeg mulighed for at se, er det kun fremtidige afleveringer, jeg kigger på, eller er det også gamle afleveringer? Det er ingen, der svarer på. Altså det er meningen, det skal være alle afleveringer. Men er det sådan en, der fungerer sådan? Mm. Okay. Det er jo ikke sådan en god idé. Men så kan jeg trykke på noget. Det har vi ikke kommet til endnu. Okay. Den funktion kan man ikke endnu. Men det er sådan lidt samme problem her, ikke? Hvordan kommer jeg tilbage? Mm. Klart. Feed. Hvad er det så? Er det undervisere, der skriver ting ud til holdet? Eller? Kan jeg gøre det samme? Det kan du vel komme til. Og jeg ved ikke, altså lidt igen, altså der er ikke noget, Mm. jeg har ikke nogen muligheder for noget andet end så at scrolle. Ja. Altså man skal jo have mulighed for at søge, for eksempel. Jo. Og hvis jeg selv beskriver noget, eller der må være nogle kategorier, man må kunne vælge imellem, så man ikke bare får en eller anden. Helt klart. Hvorfor er den gået en dag tilbage? Ja, det er fordi, jeg ikke kan finde den rigtige dag. Service disk. Service disk, dine udlån, kamera, tripod. Kan jeg låne ting igennem det her? Kan jeg reservere ting? Måske. Men samme problem igen, ikke? Der er ikke noget. Jeg kan ikke gøre noget. Okay. Så står der Kia. Okay. Hvad står der? Generals and news. Og Den hvad, her så er side, der, den er selvfølgelig ikke færdig, men det er så er der meningen, nogle, at der skal være forskellige, så kan der være artikler, der kan være overordnede ting for alle KIA-studerende, der kan være alle mulige forskellige ting, som ikke har noget med selve studiet at gøre, men som bare centrerer sig om det at være KIA-studerende. nu slukker jeg den. Den løber tør på strøm. Så gør den lige sådan her først. Ja. Du mangler bare en sidste ting. Indstillinger, grupper. Og så jeg kan godt se, hvad meningen er med det, men det virker. Altså det mener, det skal være et hjul, man sådan drejer på, ikke? Så vil jeg gøre det større. Fordi. Og så hvis der kun er 3 ting, så tror jeg, det er en dårlig idé at have et hjul. Fordi så kan man lige godt bare skrive de 3 ting. Så til sidst, så vil jeg spørge dig om, nu er din telefon er slukket, den er gået ud af strøm. Så vil jeg til sidst spørge dig om, hvad synes du, den her app bør hedde i forhold til dens indhold? Jeg tænker sådan noget
Kea Planner. Okay. Eller Kea Cal. Hvis du var studerende på Kea Kea, Cal. ville du så downloade den? Ja, det vil jeg bestemt. Bare som den er nu, vil du downloade den? Selvfølgelig med justeringer og de ting, vi har snakket om, men vil du downloade den? Ja. Vil du synes, der skulle være nogle øvrige bonus-ting, gains ved den her app? Hvad mener du? Synes du, den skal give indløse noget, et point eller andet, eller nogle rabatter, eller... Nej. Tror du, at der er nogen, der vil mangle et incitament for at downloade den? Nej. Perfekt, vi slutter her. Tak fordi du ville være med. Nu kan du så gøre, hvad du vil med din nye iPhone. Det er 7'eren.